Velkommen til Fint og Sundt. Mit navn er Henriette, og med mig i dag har jeg Benedikte. I dagens træning der skal vi have en omgang pilates. Og pilates det er træning, hvor du fokuserer på din krop, fokuserer på at styrke din holdning, få en stærk og rank holdning. Så det er musklerne omkring rygsøjlen, både på forsiden og på bagsiden, der er især i fokus. Team i dag er en basis team, så er du helt ny til pilates, så er det en fremragende måde at starte op. Og vi gennemgår principperne stille og roligt, og når du er helt ny, fokuserer på 2-3 principper ad gangen, og så lige så stille tilføje flere principper, som du bliver mere tryg ved træningen. Yes. Vi starter med gulvet, så få plads på gulvet til din måtte, og kom med ned i ryggen. Vores udgangsstilling i pilates i dag er på ryggen. Fødderne er forholdsvis tæt på bagdelen, ikke mere end hoftespredt imellem fødderne. Armene kommer ned langs siden, og gerne starte med at have din håndflade opad, så lige mærke, at dine skuldre bevæger sig ned mod underlaget. Vi starter med at gennemgå hver enkelt princip hver for sig, og så sætter vi dem sammen, når vi begynder med øvelserne. Allerførst, der starter vi op med nakken og fokuserer på nakkenstillingen. Vi trækker hagen en lille smule ind og forlænger nakken. Så vi laver en lille nikkebevægelse, og så retter vi nakken ud igen til neutral stilling. Forlænger nakken, trækker hagen ind imod halsen, dobbelt hage, og tilbage til neutral. Indånding, forlæng nakken, udånding, nakken neutral. Indånding foregår igennem næsen, udånding foregår igennem munden. Så træk vejret ind og forlæng nakken, udånding, nakken tilbage til neutral. Gør det på gang mere. Mærk længden og bare sæt hovedet ned mod skulderen og nakken. Så fokuserer vi på skuldrene. Vi placerer lige håndfladen nedad. På en indånding fører vi skuldrene helt op mod ørerne. Og på en udånding presser vi skuldrene væk fra ørerne. Indånding trækker skulderen op. Udånding presser dem ned. Indånding op og spænde. Og så på en udånding, hvor de simpelthen kan skubbe hænderne endnu tættere på hælene. Indånding, op mod skuldrene. Og skuldrene op mod ørerne, ned mod hælene. Indånding gennem næsen. Udånding igennem munden. Det gør vi ikke sidste gang. Og presser væk. Så placerer vi skuldrene så langt væk fra ørerne som overhovedet muligt. Bevæger sig lidt længere ned igennem ryggen, ned mod lænden. Fokuserer på bænkestillingen. På en indånding her der har vi en neutral stilling, det vil sige, at der er en helt naturlig afstand mellem gulv og ryg. Og på en udånding her, der skal vi så prøve at presse lænden tættere på gulvet og gøre lænden en lille smule flad. Indånding, tilbage til neutral, udånding, bænkevæv. Så det her er en meget lille bevægelse. På indånding, neutral stilling, på udånding, bænk væk, tipper de bænkene lidt, presser lænden forsigtigt ned mod gulvet. Mærker afstanden mellem dine ribben og din hofte bliver kortere, når du laver bænk væk, og lidt længere, når du kommer tilbage til neutral stilling. Prøv at sætte dit åndedræt på. Indånding, når du går til neutral, og udånding gennem spidset mund. Når du laver bænk væk. Indånding neutral, udånding spænd i maven, træk navlen ind på rygsøjlen og lad væk dyb. Stadig hold skulderen så langt væk fra ørerne som muligt og pres bagsiden af din arm ned mod gulvet. Gør det sidste gang. Indånding og den sidste gang. Udånding. Kom tilbage og placerer den i neutral stilling, og så flytter vi opmærksomheden tilbage til armene. Vi fører armene op mod loftet, fingerspidserne peger mod loftet, håndfladerne peger mod hinanden. På en indånding skal du prøve at forlænge dine arme, få fingerspidserne tættere på loftet. Og på en udånding forkorter du arme og spænder imellem skulderbladene. Indånding ræk mod loftet. Udånding forkort og træk skulderbladene mod rygsøjlen. Indånding forlæng. Udånding. Træk armene med ned. Forsøg at holde armene strakte hele vejen. Og forsøg at holde afstanden mellem dine hænder sammen på vejen op, så på vejen ned.
skal det her på gangen. Indtil vi mærker lidt varme imellem skulderbladene. Indånding igennem næsen. Udånding igennem munden. Vær samtidig opmærksom på, at dine skuldre bevæger sig så langt væk fra ørerne som muligt. Du begynder at trække dem op mod ørerne. Gør det en sidste gang. Og stop nede, hvor arme er kortest. Og så lige lad det opmærksomhed ned omkring din ribben. Så for ribben ikke skriger til himlen her. Så ved at pakke dem en lille smule ind mod mavemusklerne. Og mavemusklerne ind mod rygsøjlen, så ligger vi lidt mere stabilt i overkroppen. Så fører vi arme herfra op over hovedet. Tommeltoppet gulv. Og så lader vi en stor cirkel hen over gulvet. Indånding før armene op. Udånding cirkel hen over gulvet. På en indånding vil vi naturligt gerne løfte ribbenet lidt. Men i det her tilfælde, der prøver vi at holde spænding i vores mave. Vi prøver at holde ribbenet pakket ind til mavemusklerne og mavemusklerne ind til rygsøjlen. Så det vil sige, at vi holder den samme stilling i lænderyggen hele tiden. Og lige pt. Der er den neutrale stilling, vi har i ryggen. Før armen op og mærker, det bliver lidt hårdere omkring maveregionen. Op og udånding. Pres din arme ned. Skub skuldrene mod gulvet. Indånding løft. Hold ribbenet inde. Udånding. Cirkel. Gør det et par gange mere. Og en sidste. Så lægger vi armene på gulvet og fokuserer lige et øjeblik på vores åndedræt. Indånding, udvid brystkassen til side. Udånding, pres brystkassen sammen. Så forestil dig, ribbenet bevæger sig ud til siden på indånding. Og på udånding bliver du smallere over bryst og ryg. Indånding, udvid til siden. Udånding, pres lidt ind. Fyld lungerne godt med indånding. Så på din udånding, der vil du mærke, at du kommer til at spænde lidt mere maven. Vi presser luften ud igennem spidset mund, for at skabe lidt mere aktivitet i de dybe mavemuskler og diafragme. Hjælper de to ting med til at støtte godt op omkring vores rygsøjle i alle øvelserne. Så øv dig i åndedrættet. Og så undervejs i løbet af det her, føler dig utilpas, begynder at få lidt spændinger, så sørg for at vende tilbage til dit normale åndedræt. Det er trods alt vigtigst, at vi trækker vejret hele vejen igennem. Godt. Lad os tage den første øvelse. Vi skal lave en helt almindelig mavebøjning. Vi har håndfladen i gulvet. Vi har armene skubbet så langt ned mod hænder som muligt. Skuldrene samlet lidt bagpå. Og bagsiden af armen mod gulvet. Ribbenene pakket ind til mavemusklerne. Og en spænding omkring navlen. Vi forlænger nakken på en indånding, så nakken den er lang. På en udånding løfter jeg skulderbladene fri og laver en lille mavebøjning. Så mine hænder bevæger sig tættere på hænderne. Indånding sænke. Udånding løft. Indånding sænke. Stadig lang nakke. Udånding. Løft. Gør det to gange mere. Indånding ned. Og udånding løft. Mærker, at ribbenene glider ned mod hoften. På din udånding. Vi kommer ned, hviler hovedet, skulder og nakke, men stadigvæk bliver vi med at presse dine skulder væk fra ørerne. Så skal vi have lænden ind i bækkenvip, det vil sige, at vi presser lænden lidt ned mod gulvet, vi spænder lidt mere mave, og kommer op med benene i 90 grader. Samme øvelse som før, vi tager den lidt niveau højere. Samme måde som før, indånding, forlæng din nakke, udånding, løft skulderbladene fri. Indånding sænke. Og hvis den her den er for hård, så sætter du forsigtigt benene ned i gulvet igen. Og fortsætter ganske som før. Så helt sådan vælger dit niveau. Det vigtigste er, at du kan holde principperne. Fokus på nakkens stilling. Fokus på skuldrenes stilling. Skulderbladets stilling. Ribbenets stilling. Spænding i maven. Og lændens stilling. Løfter. Og sænker. Så lad os lige komme op og blive en gang.
op på toppen her. Vi skal køre det, vi kalder 100s. Knæene er lige over hoften, der er god spænding i maven, armene er strakte. Så begynder vi at lave en lille pumpeøvelse, helt ind for skulderen. Stræk armene helt ud til fingerspidserne, kan spænde dem lidt. Indånding og udånding. Så åndedræt kører hele tiden, armene kører hele tiden. Igen bliver den for meget, benene ned og kører 100. Indånding igennem næsen. Udånding. Så får dit åndedræt tydeligt, når du puster ud. Du skal godt høre det. Gør den sidste gang indånding. Sidste gang udånding. Hold stille på en indånding. Tænk over kroppen på udånding. Og lige så stille tænk det ene ben og det andet ben. Godt. Lad os tage den sidste øvelse for maven. Vi skal igen have benen vip. Lænden kommer til gulvet. Armene langs siden. Skuldrene skubbet væk fra ørerne. Og skulderbladene samlet bagpå. Så spænd op i din mave. Pak det ben af. Den her gang kan du vælge at være i 90 grader. Eller du kan vælge at strække dine ben. Og du strækker så godt som du kan her. Lænden har hele tiden kontakt til gulvet. Vi starter igen op i nakken. Forlænger nakken på en indånding. Og på en udånding løft skulderbladene fri. Indånding sænke, lang nakke, udånding løft. Afstanden mellem din ribben og hofte bliver kortere, så du kan være opad. Forsøg at holde din mave så flad som muligt. Lad os gøre det den sidste gang. Det gode pilates er, at vi kører ikke ret mange gentagelser. Det gør vi ikke, fordi vi gerne vil have fokus på teknikken. Tag lige en pause for din skulder og nakke. Så du kan holde benene. I det næste, der kan du vælge strækte benene. 5 grader eller helt ned i gulvet. Prøv at blive ved at vågne, så tager den med strækte benene. Vi forlænger nakken. Vi løfter vores hoved og skulder op, ligesom før. Så lad os køre 100 i den her indånding og udånding. Så armene pumper igen. Indånding og udånding. Har du strækte benene, så må du gerne strække dine ben helt. Mærk aktivitet på forsiden af din lår. Fornemmelsen af, at knæskallen lige bliver tunget lidt opad. Indånding. Og udånding. Og er man ny, så er det altså svært at tage 100 af den her. Selvom den hedder 100, så må man gerne nøjes med 40 eller 60. Indånding. Udånding. Vær opmærksom på skuldrene. Væk fra ørerne. Samle det bagpå. Brystkassen er åben. Indånding. Og udånding. På den næste indånding, så stille. Udånding, sænk skulder og nakke, hoved, og lige så stille benene med ned til bunden. Det var fokus på forsiden, så lad os sætte lidt fokus om på bagsiden. Fødderne forholdsvis tæt på bagdelen, hofte spredt mellem fødderne, skuldrene væk førerne, skulderbladene samlet bagpå, rige benene ind og spænding i maven. Vi skal starte med at lave en bænken vip, altså placere lænden blidt mod gulvet, og så herfra presser vi gennem hælen og løfter op. I hip bridge. Så trækker vi vejret ind på toppen. Og på udånding, så sænker vi igen. Så lad os prøve det sammen. Indånding. Hold stilling. Udånding. Bænken vip. Pres gennem hælen og løft op. På toppen trækker vi vejret ind. Stå stille. Og på en udånding, så ruller vi ned igennem rygsøjlen. Indånding. Neutral stilling. Udånding, bænken, vip, arbejder videre op igennem rygsøjlen, ryghvivel, for ryghvivel, hold på toppen, indånding, udånding, arbejder ned igennem rygsøjlen, gør det igen, indånding og udånding, lænden i, arbejder igennem midten af ryggen, indtil du står og skulderbladene, indånding på toppen, maven er flad, udånding, rul ned igennem rygsøjlen. Forestil dig, at du skal male rygsøjlen ned på underlaget. Det gør vi igen. Pres igennem hælen. Aktiver bagsiden. Spænd ballerne for løft. Og spænd ballerne på toppen. Og spænd maven. Indånding hold. Udånding. Sidste gang. Lad os komme op på toppen. Rul op. Og hold den. Skubber lige skuldrene lidt væk fra ørerne igen. Tjekker vi har styr på det hele. Nakke, skuldre, ribben, spænding i maven og lænd. Spænd godt i ballerne her, så spænding fra ballerne forplanter sig op og støtter din lænd. På en indånding holder vi den stille. På en udånding løfter vi det ene knæ op.
På en indånding sætter vi den ned. Udånding skift forsigtigt over til den anden. Indånding sætter ned. Og her, der trækker vi vores knæ op, til det står lige over hoften. Og ned igen. Kunsten er at holde ballerne løftet, så du ikke kommer til at droppe ned. Men har en lige linje fra din skulder til din hofte og knæ. God spænding på maven, og den er helt flad. Godt. En mere til hver side, så kommer vi ned til en pause. Sætter hælene i, og ruller langsomt ned igennem ryggen. Godt. Herfra, der skal vi op og sidde. Så griber vi lige forsigtigt fat omkring en knæhæs og rulle med op til siden af. Godt. Vi skal lige få den ned frem. I den næste her, der kan du vælge at sidde skrædderstilling, som jeg gør her. Du kan også sidde med strakte ben. Det, der bare lige er krav, hvis du sidder med strakte ben, det er, at du kan holde din lænd i neutral stilling. Det kan de færreste, medmindre de er meget smidige. Så derfor, alternativt, kom ind og sidde skrædderstilling. Godt. Armen i den her kan være ud til siden. Har du problemer med skuldrene, så trækker du armene ind og støtter på brystkassen. Så du vælger din egen udgave. Skuldrene går ned, forlænger nakken, trækker hælen lidt tilbage. Ribbenene pakker du lidt ind og spænder maven på for kort din overkrop. Vi skal rotere omkring akslen, der går ned igennem hovedet. På den indånding holder vi den stille. Og på den udånding så drejer vi forsigtigt til den ene side. Indånding til midten. Udånding modsatte. Og har du armene strakte, så forestiller du, at der er en lige linje fra fingerspids til fingerspids. Så man har et kosteskaft hen over armene. Hold armene i samme stilling. Skub skuldrene ned. Og så twist siden. På din udånding, spænd ekstra i din mave. Forestil dig, at du skal vride din krop. Ligesom en klud. Vrid til siden. Mærk spænding i maven. Indånding til midten. Sidste gang her. Har du brug for en lille pause, så sænker du lige armene og slapper lidt af. Ellers igen, find stilling, neutral stilling i ryggen. Skulderen tilbage og ned, ribbenet ind og ned. God spænding i maven. Og så ændrer den en lille smule. På en indånding, hold den. Udånding, tre små vip til den ene side. Indånding i center. Udånding modsat. Indånding midten, udånding twist. Og man skal ikke være ked af, at man ikke kan dreje ret meget. Det er super praktisk at rykke sig om, at man ikke kan twist hele vejen rundt. Så mærk det på forsiden. Spænd din mave. Sidste gang. Indånding ind. Kom ned og ligge på maven. Yes. I den her, der starter vi med at have hænderne ved siden af hovedet. Armene må gerne komme ned i gulvet. Og så skal vi lige have samlet skulderbladene lidt bagpå, så vi lige spænder lidt op. Vi forlænger nakken og har næsen lige ned mod gulvet. Vi skal spænde godt op omkring maven. Fornemmelsen er lige at løfte maveskinnet op, så vi støtter ryggen i den næste øvelse. Vi starter med et single leg lift, det vil sige, på en indånding ligger jeg stille, og på en udånding løfter det ene ben. Indånding sænke, udånding løft modsat. Lige nu foregår det her super langsomt. Undgå at øge dit spej i ryggen, men i stedet spænd godt op. Samle maven op, væk fra gulvet. Og så laver du løftet inden for din hofte. Du spænder ballen og løfter. Meget gerne igen. Stræk helt ud til din store tå. Synes du, det går godt med et ben? Så kan du lave et dobbelt leg lift. Løfter begge ben. Og indånding sænker. Udånding løft. Indånding sænker. Og fordi det her er så simple øvelser, så prøv lige at give den en lille smule intensitet. Vi kommer op en gang med benene løftet. Tre
og de skulle væk fra ørerne, samle skulderbladet lidt. Og så laver vi det, der hedder flutterkicks. Vi er det små spark, ligesom som crawl. Holder næsen mod gulvet, lige lang nakke, husk dobbelthagen. Og så kører vi bare på. Indånding igennem næsen. Udånding igennem munden. Indånding igennem næsen. Udånding igennem munden. Og så vi kan holde et vist tempo her. Begynder at mærke varme omkring ballerne. Og så bare køre på. Har du brug for det, tag en pause og kom med igen. Indånding. Og udånding. Vi giver lige en sidste niveau her. Vi flytter armene herfra. Ned ad siden. Tommeltot op. Samler skulderbladene, og så kører vi på med benene. Mærk spænding på ryggen også. Og stadigvæk forlæng din nakke. Super vigtigt her. Bliv ved med at trække vejret. Indånding igennem næsen. Udånding igennem munden. Sidste to. Kom. Indånding. Og udånding. Og den allersidste. Godt. Sænker benene. Sænker armene og trækker armene ned op til hovedet. Så må vi hvile panden på hænderne. Vi skal have lidt afstand imellem vores ben. Så lige 45 grader. Vi trækker benene med ind. Sætter hælen mod hinanden. Og så presser vi stortå væk fra hinanden. Hviler hovedet og spænder op i maven. Og så på indånding ligger vi stille. Og på udånding løfter vi lige så forsigtigt benene fri. Indånding sænke. Udånding løft. Indånding sænke. Udånding løft. Og sørg for, at du hele tiden presser din hæle mod hinanden. Mærker du aktivitet på bagsiden, på baglår og på baller igen. Din overkrop skal helst ligge stille i det her. Så bare slap af i overkroppen. Forsøg at presse skuldrene væk fra ørerne. Hold din nakke lige lang. Pust ud, spænd og løft. Og sænke. En sidste gang her. Kommer ned og hviler. Stræk lige dine ben et øjeblik. På den næste, så fører vi armene frem foran os. Så de ligger lige foran os. Vi forlænger nakken. Kigger mod gulvet. Vi trækker skuldrene væk fra ørerne, så vi forkorter lige armene lidt. Vi løfter op. Maven spænder. Og hold spænding i ballerne. Benene kommer ind igen. Bøjet. Så trækker vi vejret ind. På en stil. På udånding løfter vi. Ikke kun benene, men også armene trækker vi bagud. Indånding sænk benene. Før armene frem. Udånding træk og løft. Indånding sænk og ræk frem. Så albuerne trækker skrå nedad her. Spænding imellem skulderbladene. Og så begynd at mærke musklerne omkring dit skulderblad. Arbejde. Masser af spænding på bagsiden. Og så presser vi lige hælene godt sammen på de sidste to, så vi får masser af aktivitet på baglår og på baller. Så kommer vi op næste gang. Så holder vi den. Det er ligesom at hoppe faldskærm det her. Næsten. Godt. Sænk den. Og slap af. Vi skal have hænderne ind under skuldrene. Vi skal langsomt ned op og stå på alle fire. Hvis du har lidt med håndledene, så vælg at springe den her øvelse over, og så afslut din træning her. Ellers så placerer du dine hænder under skuldrene, knæene under hoften. Så vi står i en lige stilling. Ryggen er neutral, det vil sige, at hverken rundet eller svaret. Vi finder lige midt imellem spænding på maven. Så flytter vi alle principperne på den her stilling. Lige lang nakke. Skulder tilbage, samler skulderen lidt bagpå, trækker ribben ind, god spænding i maven. Vi skal lave diagonalløft, hvor vi løfter modsat arm og ben. Pust ud og løfter. Indånding sænker. En forsigtig skift over til den anden side. Og sænke. Så den her øvelse, der arbejder vi på kryds, diagonal på ryggen. Vi bruger også ballerne. Vi spænder godt op i maven. Så kommer vores balance også en lille smule på prøven. Som en lille ekstra bonus træning. Hele tiden. Hold opmærksomheden på dine principper. Nakkens stilling.
Skuldrene stilling, skulderbladet stilling. Ribbenene, spænding i maven. Og åndedrættet. Godt. Vi kommer langsomt tilbage. Tag en kort pause i Charles Pose. Slap af gennem nakken. Igen tilbage til alle filer. Denne gang så tager vi forreste arm og bagerste ben og løfter op i vores diagonale og holder den der. Så arbejder vi os ind under kroppen. Træk vejret ind. Holder udånding. Træk de knæ og albuer mod hinanden. Indånding og åben. Udånding. Træk sammen. Og her er det okay at runde ryggen lidt. Forestil dig, at du laver mavebøjning. Træk alle sammen. Det gør vi kun to gange igen her. Og den sidste. Kom tilbage, hænderne og knæ i gulvet. Kort pause. Vi skal op og gøre det til den modsatte side. Igen på alle fire. Ret og langt til neutral. Skulderen tilbage. Spænder væven. Tag bagerste hånd. Forreste ben. Finder diagonal. Kig lige ned på gulvet. Indånding. Hold den. Udånding. Træk indunder. Indånding. Ret ud. Udånding. Spænd. Og træk sammen. Så når vi åbner her, så aktiverer vi bagsiden. Brug bagsiden. Og vi kommer ind. Spænd forsiden. Indånding bagsiden. Udånding forsiden. Kun to mere. Runder ryg lidt. Lav din mavebøjning. Og ret ud til neutral. Sidste gang. Og ret ud. Sæt din hånd og knæ. Tilbage til Charles Pose. Og en lille pause.